Der er sket noget med min Stiga, men Stiga hjælper vist med at fikse det, så alt er godt. Men det betyder, at hende her, hun skal slå lidt græs. Lidt mere, end hun plejer. Og jeg er ked af at sige det her, men den har ikke fået skiftet olie i 30 år nok. Så det tror jeg, vi er nødt til. Mens vi lige venter på det olie der, skal vi så ikke lige prøve at se, hvad der er godt derinde i luftfilteret. Jød. Kunne være værre. Kunne være værre. Sidst jeg tjekkede, der manglede den ikke olie. Det her det virker eddermame mega meget. Kun en liter. Vildt, der ikke er mere på den. Olieskifte, luftfilter rense. Det tror jeg, hun trængte til. Der er spørgsmål, hun starter. Nej, det vil hun ikke. Ja, jeg satte bilbatteri på den, for den gider aldrig starte, men det er bare ikke ret godt, så der skal nok et nyt til. Så er det godt, vi har den der. Nu tror jeg, den starter.